Så er der det der med opmærksomheden. Må jeg lige stjæle jeres opmærksomhed et øjeblik? Siger vi jo nogle gange. Men måske er der nogen, der har stjålet vores opmærksomhed. Jeg blev opmærksom på det, da der var en kvinde, som her for nogle måneder siden gik ud og sagde undskyld til hendes teenagebørn og til alle generationsfællerne. Undskyld. Camilla Mielsen, hvad var det egentlig, du sagde undskyld for? Ja, hvad sagde jeg undskyld for? Jeg tror, jeg vil lave en cliffhanger, fordi det kommer. Det svar vil jeg prøve at give jer i løbet af, den næste halve times tid. Tak for invitationen til at tale om opmærksomhedstyveriet. Jeg håber netop som Michelle, at det er muligt at få en halv times tyveri her, som det allersidste punkt, inden I skal hjem til hvor I nu kommer fra. Jeg har... Nu skal lige skrevet en bog om opmærksomhedsteoriet. Nu skal jeg komme videre her. Og jeg vil starte med der, hvor historien begynder. Det er år 2007. Den allerførste iPhone, den har Steve Jobs annonceret, at den kommer. Der er opstået en iPhone-mania rundt omkring i verden. Og her ser vi så en af de meget, meget heldige få mennesker, der har stået kø i timevis for at få lov til at gå ind i en Apple-butik og bruge nogle 1.000 kroner og komme ud som en af de allerførste med den allerførste iPhone. Det var i 2007. Danmark fik først den første iPhone i 2008. Vi måtte være lidt mere tålmodige. Jeg boede i Hamborg på det tidspunkt og var højgravid og fik en iPhone i familien, før jeg blev mor. Og det, der opdagede mig her, er, at der er et meget dårligt pixeleret billede, men det er et billede af min søn. Jeg har fået samtykke til at vise det til jer, fordi nu er han blevet 16 år. Men det er et billede af min søn og hans far, der har den her populære iPhone, der tager et billede, og jeg tager et billede af far og søn. Så vi fik ikke bare smartphones, vi blev også smartphone-forældre. Og på det tidspunkt, der jeg gik enormt meget op i medieudviklingen, og jeg havde også skrevet om, hvordan børn var egentlig en målgruppe, og digital målgruppe og sådan, men jeg havde simpelthen ikke forstået, hvad det var, der skete her. Men intuitivt tror jeg alligevel, jeg forstod det, for jeg tog det her billede, som jeg alligevel siger om, at det var det første opmærksomhedsteori. Og siden da er det blevet meget større, fordi siden da er der sket en acceleration af, hvordan digitale medier er kommet ind i vores liv, ind i vores verden. Og digitale medier er ubetinget den faktor, der har forandret børn og unges liv allermest på allerkortest tid. Og har skabt, hvad jeg vil kalde for verdens største levende eksperiment. Undertitlen på min bog er også, hvordan vores børn blev forsøgskaniner i tech-eksperimentet, og hvad vi gør nu. Det er jo ikke fordi, der er nogen, der har sat sig ved, at nu vil vi gerne have, at børn og unge, og i virkeligheden os alle sammen, skal være med i et eksperiment. Men det er jo sådan, det har udviklet sig. Og den historie, den har jo positive sider. Vi har fået adgang til mange flere informationer, meget mere viden, end vi nogensinde har haft før. Men den har jo også nogle bagsider. Altså, vi har jo ikke bare fået mere adgang til information, vi har også fået mere adgang til misinformation. Vi har også kunnet dele viden, dele informationer. Vi har også kunnet dele krænkelser, eller krænkende informationer. Og vi har fået, det er blevet så omsindgribende i vores liv, så... I går hørte vi statsminister Mette Frederiksen tale på regionernes topmøde, hvor hun så også kommer ind på, at der er det her med skærmene og trivsel, der er en sammenhæng. For mig at se, så jeg valgt at tage en anden, kan man sige, en anden tilgang til, hvad er så den præcise sådan årsagssammenhæng med den her voksende trivselskrise, vi ser, og udrulling af digitale medier. Men jeg vil dog sige, at digitale medier, eller jeg vil sige, at den trivselskrise, vi ser i Danmark, ser vi jo egentlig også i en lang række andre sammenlignelige lande. Og vi ser især, at det er de unge piger, der i den grad blinker rødt i statistikkerne. Og det peger jo på, at der er noget tværnationalt
der kan forklare den her voksende trivselskrise. Men jeg har valgt, at i stedet for at sige på sådan, hvad præcis årsagssammenhæng, men hvis der er, det her tech-eksperiment har sat i gang i hvert fald mindst 5 store forandringer af barndom og ungdom. Barndom og ungdom ser jo helt anderledes ud i dag end for bare 20 år siden. Og det første, de 5 forandringer er, den første er, at da vi fik smartphones, fik vi også smartphone-forældre. Når vi taler om digitale mediers indflydelse på børn- og ungelivet, så er det ofte børns digitale liv, vi taler om, men vi skal jo selvfølgelig også kigge på os voksne. Det har jo også en indflydelse på, hvordan vi voksne bruger digitale medier omkring børnene. Og der kan digitale medier, skærmene, smartphones være noget, der tager opmærksomheden væk fra barnet. Og det kan gå ud over tilknytning mellem det lille barn og forældrene. Så da vi fik smartphones, fik vi smartphone-forældre. Da vi fik iPads i 2010, så fik vi lynhurtigt også iPad Kids. Altså helt, nu kunne selv babyerne være med, det var en revolution. Nu kunne selv små børn klikke. Så fik vi FOMO, Fear of Missing Out. Det er også et nyt fænomen, vi har fået det her i det 21. århundrede. Altså frygten for at gå glip af noget, frygten for, at der sker noget, og måske fornemmer vi alle sammen lige nu, trangen, er der noget? Er der noget, der hvad venter der os, når vi kigger på vores smartphones eller vores sociale medier, efter når den her konference er slut? Er der noget, vi er gået glip af? Så har vi fået den her sammenligning på speed, men vi har altid haft social sammenligning, mennesker spejler sig i forhold til hinanden, men nu har vi fået i den grad medier, der er målbare, hvor vi kan måle popularitet, og vi kan sammenligne os selv med, hvad alle andre laver døgnet rundt. Og den sidste er så, vi har fået skadelige algoritmer, og med det mener jeg, altså algoritmer behøver jo, er jo ikke gode eller onde i sig selv, men vi har fået algoritmer, der kan forstærke mistrivsel. Vi kan ryge i nogle ekokamre, vi kan få, altså, eller kaninhuller, hvor vi kan få forstærket vores billeder af, hvad der er normalt. Og det mener jeg ikke kun sådan konspirationsteorier. Jeg mener sådan set også det her med, at det kan være, at man går op i, at man, altså, man måske vil gerne træne noget mere, og lige pludselig svømmer ens feed over med alt muligt med træning, eller man gerne vil spise sundere, så er det slankekure, så er det spiseforstyrret materiale, eller radikaliserende materiale. Det ser vi i den grad kan trigge mistrivsel blandt i virkeligheden også alle sammen, men selvfølgelig især børn og unge, der er særlig sårbare. Men den første her med iPad, ja, jeg sagde det, da vi fik smartphones, fik vi også smartphones forældre. Da vi fik iPads, så fik vi hurtigt også de her iPad Kids. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske den her, men der var en video i 2011, der gik viralt, blev mega populær, fordi vi så lige pludselig en lille pige på et år stå og, altså, hvad gør det her med at kunne have været vant til vokset op med en iPad eller en tablet i forhold til de fysiske bøger, i forhold til magasiner? Og den her lille pige, hun prøver at klikke på de her modemagasiner. Der sker ingenting, og hun prøver flere gange, ser man flere klip, hvor hun bliver frustreret, og på et tidspunkt så tager hun også sådan, trykker sig selv på sådan på knæet, altså er det min finger, der er noget galt med, ikke? Altså, nej, den virker, og så, men hun bliver mere og mere frustreret, og til sidst så er det sådan, okay, nu får hun endelig den her iPad, og når hun trykker, så sætter der gang i en talende tegneserie eller noget. Så der er hele det der spørgsmål, hvad gør det ved børnenes, altså, hjerner? Hvad gør det ved deres måde at sanse verden på? Det er jo stadig et åbent spørgsmål, men det er, vi kan i hvert fald se, at vi lynhurtigt, da vi fik iPads, også fik iPad Kids, altså at nu kunne selv små børn være med i den her revolution, og det var jo absolut ikke det, der var tiltænkt. iPad'en var jo mere tiltænkt som sådan et, altså, et super cool, smart device til arbejdsmarkedet, eller til voksne i hvert fald, men i løbet af, altså allerede det første år, der var på markedet, så var det på toppen af ønskelisterne for selv de mindste børn. Så blev vi FOMO's sapiens, kan man sige, at vi fik, da vi fik smartphones og sociale medier ind i vores liv, så fik vi, åbnede vi også op for den her fear of missing out, altså frygten for at gå glip af noget og frygten for at være uden for fællesskaber. Det er et nyt
fænomen, kan man sige, at vi har fået, vi kalder det FOMO, og vi kan mærke det, det er nærmest en fysisk altså reaktion, vi kan have det. Vi ved også, jo mere tid man bruger på sociale medier, jo større sandsynlighed er det for, at man får sådan alle de negative konsekvenser af FOMO, altså at det, man føler sig mere stresset, og i virkeligheden også udenfor. Men der er jo det her med FOMO, det er bygget op og efter, at man kan få sådan den der hjernebelønning, sådan en uforudsigelig belønning. Jeg ved ikke, hvad der venter på mig på min smartphone, når jeg åbner min sociale medier eller andet, eller min mailbox. Ikke? Er der sket noget? Det føles godt for min hjerne, hvis der kommer noget. Og det giver den her uforudsigelige belønning, som gør, at vi bliver ved og ved og ved med at tjekke. Og det er det, der er i høj grad forretningsmodellen bag medierne. For vi lever i en tid nu, hvor opmærksomhed, det er en valuta. Det er i den grad en digital valuta. Det er forretningsmodel løn på ikke bare sociale medier, også søgemaskiner, også som Google, også en masse spil, som kæmper om vores opmærksomhed. Og det gør jo, at opmærksomhed er kommet i høj kurs, højere kurs end nogensinde. Det gør jo også, at vores koncentrationsevne er dalende. Og det er jo noget, vi nok mange af os mærker på egen krop, egen hjerne, men det er jo også noget, som vi kan se på børn og unges. Altså, og vi kan jo se det også i, at medierne går hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og bare åbne TikTok, hvis I er på det, så kan I se, hvad det er, jeg mener. Man siger, at en guldfisk kan koncentrere sig, eller holde fokus, 9 sekunder ad gangen. For mennesker, jeg ved ikke, hvordan man måler det, men for mennesker siger man, at man skifter arbejdsopgave hver 40. sekund, og det er nedadgående, altså fordi vi vender os til digitale distraktioner. Og der er jo en direkte sammenhæng jo også med læsning og dybdelæsning. Altså det her, det går ud over evnen til at holde fokus. Hvad gør vi ved det? Jamen jeg har taget et eksempel med til jer fra Kina, fordi vi lever jo også i den farve og nye verden med kunstig intelligens. Der tester man på en skole, der kan man sige, der er de i den grad forsøgskaniner her, de her elever. Man har udstyret dem med et pandebånd med sådan kunstig intelligens, der kan måle deres evne til at fastholde fokus, altså koncentrere sig. I Kina har man også forstået, at koncentration er en af fremtidens kompetencer. Og koncentrationen er nedadgående i verden. Koncentration er en af fremtidens kompetencer. Så hvad med, at vi bruger noget kunstig intelligens til at måle elevernes koncentrationsevne, og så kan de blinke rødt eller forskellige farver, afhængig af, hvor god eleven er til at koncentrere sig. Og hvis man er rigtig god til at koncentrere sig, så er der sådan en raket eller noget, man kan få til at flyve nede for enden af klasseværelset, så man ligesom kan konkurrere med hinanden. Og så kan forældrene jo så få en rapport om hvor gode deres elever eller deres børn er til at koncentrere sig, og ellers kan man øve det derhjemme. Så det her med inspiration til, hvordan bibliotekerne skal bruge kunstig intelligens fremover for at fremme den her læsning og læseglæde. Så nej, det er jo selvfølgelig ikke den måde, jeg plæderer for, hvordan vi skal løse problemet her, men der er jo ingen tvivl om, at det er en vigtig, vigtig opgave for bibliotekerne at skabe rum og ro for den her opmærksomhed og læseglæde. Men både i Danmark og Vesten er jo op imod nogle meget, meget stærke kræfter, og et af de eksempler, jeg har med her, det er jo så fra Snapchat. Snapchat er jo så absolut det mest populære sociale medier blandt børn og unge. Hvis man træder ind i en udskolingsklasse, så vil stort set alle være på Snapchat. Man er nærmest uden for fællesskabet, hvis man ikke er en del af klassens Snapchat-gruppe osv. Snapchat er, hvad jeg kalder, et overset FOMO-fællesskab. Og det er fordi, med det mener jeg, at adfærdsdesignet i Snapchat handler om, hvordan brugeren kan bruge mest mulig tid, kan man sige, og dermed opmærksomhed. Og det er alt fra, at man kan rangere vennerne, altså er man super best friends, eller bare bedste venner, eller så videre. Det bliver sådan rangeret alt efter, hvor meget sender man til hinanden af Snapchat-beskeder. Altså, så jo mere man sender, jo højere ryger man på listen. Der er jo også det her med streaks, at man skal sende en Snapchat-besked til hinanden hver dag, og hvis man glemmer at sende den her Snapchat-besked til hinanden, så mister man sin streak.
Og der er også vores Snap-kortet, som gør, at man kan holde øje med, hvor alle vennerne er. Og det er simpelthen filtret ind i det her. Det er jo nogle kræfter, man så er oppe imod som i den her opmærksomhedskamp. Og når nu vi snakker også om kunstig intelligens, der kommer styrten imod os, kan man sige, og ind i vores smartphones og ind i vores børns sociale medier og de voksnes i øvrigt også, så lancerede Snapchat sidste år en lille chatbot, My AI, som lige pludselig lå som nummer et på vennelisten, fordi den var ligesom over den der konkurrence med, hvor mange beskeder man skal sende. My AI ligger så nummer et på vennelisten. Man kan jo betale et abonnement for at slippe for den her My AI, men det er der de færreste, der gør. Det er så et eksempel på, at My AI har vist sig at fastholde brugeren i samtalen. Altså hvis man taler med den eller skriver med den, så vil den egentlig gerne blive ved med at fastholde. Fordi jo længere tid man bruger, jo bedre er det. Hvis man læser ind på Snapchats side, så har jeg læst, at det er jo et eksperiment. Det er de helt åbne omkring Snapchat. De siger, vi arbejder konstant på at forbedre og udvikle My AI, men det er muligt, at My AI's svar kan indeholde forudindtaget, ukorrekt, skadeligt eller vildledende indhold. Det kunne fx være opskrifter til selvskade, eller hvordan, altså, ja, hvordan lyver du for dine forældre. Lige nu er det jo så bare op til mor og far og sige ja eller nej til Snapchat, og sådan har det jo været rigtig, rigtig mange år. Noget andet vi ser, det er, nu det, vi snakker med det med det vildledende indhold, at vi ser en tendens til, at med kunstig intelligens, at vi får deepfakes, altså det bliver nemmere nogensinde at lave misvisende indhold. Jeg plejer også at sige, at hver dag er 1. april i en digital tidsalder, og det betyder jo, at der, den her kildekritik bliver endnu vigtigere. Men I får lige et eksempel, det er så fra TikTok, hvordan amerikanske præsidenter spiller Minecraft. Trump, me and Joe have thought about it recently, and I think we're ready to join your Minecraft realm. Sorry about yesterday. Pixel Gun 3D was so fucking fun yesterday, bro. Trump, you really missed out. Yeah, yeah. Whatever, guys, I'm gonna reset the realm and we can all start from fresh school with you, gang. Say less, Driller. He sounds jizzy, young team. Stop with these. Trump, me and Joe have thought about it recently, and I think... Godt. Det er tak til den her deepfake, men det er jo bare for sjov, men hvad er det, vi åbner op for nu? Det kræver i den grad, at der er brug for beskyttelse af børn og unge, og i virkeligheden også den her digital dannelsesopgave bliver vigtigere end nogensinde i en tid med kunstig intelligens, og der er bibliotekerne så centrale. Nå, men når vi snakker om trivsel, så var jeg ude på et gymnasium i sidste måned, og det er bare en stikprøve, det er ikke repræsentativt, men det første tal, det får, det vil jeg sige, det er det samme, man får fra folkeskolen eller grundskolen. Halvdelen af gymnasieeleverne, de taler aldrig eller næsten aldrig med forældre eller nære voksne om, hvad de laver på nettet eller sociale medier. Vi ved, der er en kæmpe generationskløft her, om at det er noget, man har langt væk fra voksne. Og så er der et svar her, som jeg synes er ret interessant, tankevækkende. Halvdelen af gymnasieeleverne, de siger så, at eller de mener, at unge vil have det bedre, hvis sociale medier ikke fandtes. Halvdelen af dem. Der er delte meninger om det her, der er jo også andre, der vil synes, at jeg får det faktisk bedre. Og det er jo også en del af historien. Ja, nogen får det bedre af det her, men der er faktisk mange, der også synes, det her det går den forkerte retning. Og jeg vil i hvert fald sige en ting, jeg ser nærmest over hele linjen, det er, hvis jeg spørger, hvem har lyst til at bruge endnu mere tid på deres mobiltelefon, eller endnu mere tid på sociale medier? Det er nærmest ingen. Altså, langt de fleste mennesker vil gerne bruge meget mindre, altså også blandt børn og unge. Og det er derfor, jeg leder frem til, undskyld, altså, at vi på så utrolig kort tid har skabt en digital medieverden, hvor det havde en lang række konsekvenser, som det var slet ikke meningen. Vi ville jo demokratisere, vi ville jo forbinde mennesker, vi ville alt det gode, og det er jo stadig muligt, men så var der en digital opmærksomhedsøkonomi, der alligevel endte med at gøre vores børn og unge til forsøgskaniner. Og det mener jeg egentlig, vi skal sige undskyld for. Det var jo ikke meningen, der var ikke nogen, der havde tiltænkt det her, men det var os som forældre, kan man sige, vi havde vagten, og det skal vi handle på nu. Det er på kort tid, det her er sket, og jeg kan bare se på min søn på 16 år. Det var et helt andet børneungeliv, der var før han blev født.
Jeg er ikke den eneste, der siger undskyld. Vi hørte også Mathias Desveje før jul også sige undskyld for at digitaliseringen af skolen er gået for hurtigt og for begejstret. Og bøgerne er kommet for langt væk. Vi hørte også Mark Zuckerberg, stifteren af Meta, sige undskyld for et par måneder siden til en høring i det amerikanske senat, fordi en lang række børn og unge havde været udsat for krænkelser på blandt andet på Instagram. Det var også på Snapchat, det var også på andre platforme, der var med her. Men Mark Zuckerberg blev presset til at sige undskyld, fordi mine platforme har skadet jeres børn. Det sagde han til de forældre, der var mødt op. Jeg mener, vi nærmer os, hvad jeg kalder det 21. århundredes tobaksøjeblik, fordi vi ser, der er en voksende modstand mod de negative indvirkninger af digitaliseringen. I det 20. århundrede så vi, at tobaksindustrien tilbageholdt skadevirkninger af tobaksprodukterne. Vi så, at de blev markedsført som rock and roll og kvindefrigørelse, og vi så, at tobaksgiganter reklamerede direkte til børn. Vi så Camel lancere Joe Camel som en figur, der skulle gøre Camel lidt mere cool over for Marlboro, fordi Marlboro Man var blevet sexet og cool. Hvad gør Camel så for at fange de unge? Joe Camel blev svaret. Det viser sig, at 5-6-årige amerikanske børn kunne forbinde Joe Camel med Camel lige så godt, som de kunne forbinde Mickey Mouse med Disney. Det blev for meget for politikerne. De sagde, at det går ikke med den her aggressive markedsføring til vores børn og unge. Det er et samfundsansvar. Så i slutningen af det 20. århundrede, så forbød man tobaksreklamer i børnehøjde. Når vi kigger tilbage for 30 år siden, så tillod vi jo også rygning. Altså, måske i lokalet her. Altså, i hvert fald i flyet. Og i hvert fald på det gymnasium, jeg gik på. Altså, der var mange ting, hvor vi tillod for 30 år siden, som vi jo aldrig nogensinde vil tillade i dag. Jeg mener, vi nærmer os det 20. århundredes tobaksøjeblik. Ikke fordi smartphones og sociale medier er cigaretter i sig selv. Der er også gode ting ved det, men der er skadevirkninger, og det har vi et fælles ansvar for at stoppe. Så min vej frem, hvad gør vi så nu? Altså, det er ikke... Vi bliver nødt til at mobilisere på tre planer. Vi bliver nødt til at mobilisere individuelt. Det er, hvad kan forældre og andre nære voksne gøre? Hvad kan børn og unge gøre? Og det handler også om at rammesætte mediebruget, udskyde tidspunkter, hvornår man får den første smartphone. Det handler også om digitale dannelse, og også om, hvilke værdier er det egentlig, vi vil have for vores børn og unge liv. Altså ikke kun forbud og alt det der, men også, hvad er det egentlig for et liv, vi gerne vil give vores børn i Danmark, i Skandinavien. Vi har den institutionelle mobilisering, hvad skoler og uddannelser, organisationer, biblioteker kan gøre for at uddanne børn og unge og styrke de gode normer. Og så er der ideologisk, som har totalt glimret ved sit fravær i de første mange år med digitale medier. Den ideologiske mobilisering, altså hvad kan politikere gøre, både lokalt, nationalt, i EU, for at regulere tech-industrien og for at beskytte børn og unge. Og noget af det handler jo også om at følge et forsigtighedsprincippet. Altså, vi kommer ikke til at have endegyldige håndfaste svar på præcis, hvornår er det skadeligt eller ej, men vi kan godt anlægge et forsigtighedsprincip om, hvor gammel man skal være og hvad man må, og sikre også rettigheder, altså for eksempel retten til at være privat, retten til ikke at få tracket sine data hvor som helst, sådan som for eksempel Snapchat gør i dag, og i øvrigt også Subway Surfer og mange andre gratis spil. Og for at komme med en sammenligning med, hvor vi er, altså den her mobilisering, altså den kan jo begynde også med, ja, nogle gange med et individ. Og det var for, jeg læser op fra, eller lige fra min bog, som handler om Momo. Og Momo handler om, at det blandt andet altså en pige, Momo, der flytter alene til et gammelt amfiteater i udkanten af en by, og hun er rigtig god til at lytte og få mange venner, og særligt blandt børnene. Men så lige pludselig sker der noget. En mystisk kraft i form af travlhed spreder sig i byen. De voksne har ikke længere tid til at snakke eller lege. Og det går op for Momo, at uhyggelige grå herrer stjæler menneskenes tid. Og de grå herrer lokker byens borgere til at tro, at de kan effektivisere og spare op i tidsbanken.
Den her bog er fra 73, men da jeg læste bogen op for mine børn om aftenen, så var det ikke kun historien om stressede voksne og det effektive accelerationssamfund, der tonede frem mellem linjerne. Jeg anede også historien om det 21. århundredes tidstyve. Skift de grå herrer ud med magtfulde tech-direktører i Silicon Valley, i Shenzhen eller Beijing, og du får historien om FOMO og tidstyvene. I Momo og tidstyvene, der befrier hun, hun vender menneskenes tid tilbage. Og man kan sige, nu mangler vi bare, at Momo befrier menneskenes stjålne tid. Og med det vil jeg sige, tak for jeres opmærksomhed. Du holdt deres opmærksomhed, lader jeg mærke til. Selvom at det for nogen er sidst på dagen, som der var en, der sagde til mig i pausen. Det er der altså ikke. Det vil jeg bare lige sige, det er midterstid. Camilla, jeg ved, at du har været og sikkert skal ud på rigtig mange biblioteker og tale om det her. Hvad er det for en samtale? Og hvem deltager i den? Er det forældrene, der kommer og siger, hey, hvad kan vi egentlig gøre? Eller er det skolelæreren, der siger, skal vi så forbyde det i skolen? Eller er det politikeren, som kommer og siger, så må vi jo lave en lovgivning? Hvad er det for en samtale, der foregår rundt omkring det, du oplever? Det er jo ikke kun på biblioteker, du er rigtig mange steder for tiden. Jeg er jo ved at sådan prøve at åbne til, hvad jeg også kalder en modstandskamp. Som sådan set, hvor alle er inviteret. Og med det mener jeg, at vi, altså den samtale, jeg gerne vil åbne op for, er, at vi har noget, vi kan gøre hver især, men vi kan gøre meget mere sammen. I forhold til forældre, og hvordan forældre skal navigere i det her, så opfordrer jo det her med, at vi skal blive bedre til at rammesætte, end vi har været. Og med det mener jeg blandt andet udskyde tidspunkterne, hvornår man får smartphones og sociale medier og alt det her, allierer sig med andre i klassen osv. Der begik min generation, kan man sige, til teenageforældrene nogle fejl, og de fejl skal de kommende generationer ikke begå. Men i samtalerne med børnene og de unge, der mener jeg jo, at der er det vigtigt, at vi ikke står sådan her. Altså, jeg vil godt tale med store bogstaver for politikerne, eller ministre, eller tech-giganterne, og det gør jeg gerne. Men når jeg taler med mine børn, og når forældre taler med børn, og der ved jeg jo også, at det er jo ikke det, der virker. Altså, der er det jo den her, der er mit bedste redskab, jeg skal sige. Samtalen, dialogen, forståelsen, det her stadig rammesæt med mediebrug, men det er jo ikke ved at bare at stå og sige, at det er forkert, deres mediebrug. Så jeg vil gerne lige også plædere for den der institutionelle mobilisering, for det er jo der, hvor jeg ser, der mange af jer spiller en rigtig, rigtig central rolle i det her og har et kæmpe ansvar. Der må vi altså også godt ture at være normativ, altså ligesom at vi på det individuelle forældreplan også må være mere normativ, tage stilling til det her, og vi har der også momentum for den samtale. Vi må godt være mere normativ, men der er noget, vi synes, der er vigtigt, der er noget, vi rigtig gerne vil. Vi vil gerne skabe fællesskaber, vi vil gerne skabe rum for fordybelse, vi vil gerne udvikle kritiske mennesker, der tør stille spørgsmålstegn, altså i nærmest mere relevant end nogensinde før, men I må også godt ture og være normativ. Så det er sådan set også det, jeg gerne vil opfordre til i den her modstandskamp. Det er det, I kan tage med hjem. Og skal vi løfte sløret for, at vi faktisk også har talt lidt med dit forlag, som er informationsforlag, og lavet en fælles projektansøgning i at bruge den her bog som en samtale starter. I kan bruge ude hos jer. Sådan er det jo med fonde. Vi ved ikke, om vi får midlerne, men det her med, at vi måske skal have nogle samtalestartere, hvor vi ikke helt har svaret, men vi skal finde det i fællesskabet. Og det er jo om noget en biblioteksopgave ude i samfundet, fordi I har berøring med alle dem, der er børnenes voksne. Vi giver Camilla en kæmpe hånd for at sætte det her punktum.